der er nogen, der kan lave et backflip. Ja, hvis der er nogen, der laver backflip, så får de den her bold. Den her bold, som jeg holder. Vi fandt en. Den er sød en. Ja, der er der! Der er der! Vil du, Kan du lave backflip? vil du være i vores have og lave backflip? Så får du den her bold. Så får du den her. Okay, så kom. Du må lige spørge dig om noget. Ja. Har du nogensinde lavet et backflip? Nej, ikke rigtigt. Okay. Godt. Men jeg prøver. Ja, det er Hvis jeg brækker nakken, jeg hedder Kalle, og hvis jeg brækker nakken, så er det ikke Prøv du få dig, Kalle. Du får den her bold. Får du en gang, vi Det er 10 top. kender ham ikke. Det er 10 top special. Der er en frø. Sorry, dreng, jeg fandt en frø. Den frø, mand. Men den er død. Den er død. Den er helt tør. Den er. Okay. Den har hul i øjet. Den ser sindssygt ud, guys. Men altså det her, det er... Tusind tak for 10 subs. Jeg må tage ud på fod. Hallo, drenge. Tusind tak for 10 subs, boys. Ja. Tusind tak. By the way, det er også 10 subs special. Ja. Okay, gør det. Og vi fik lige en abonnent af en eller anden, som vi kender. Må jeg lige få et forsøg mere? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er jo... Kom så, Kalle! Du kan godt give. Kalle! Her. Løb. Nå, det var 10 subs Det var special. 10 så special. Vi ses, guys. Vi ses. Bye. Så stop. Du kan ikke stoppe. Vi ses!